Velkommen til den her video. Video ting, halløjsa. Mange måder man kan sige video på. I dag der skal vi kigge på Spider-Man. Nej, vi skal... Hvad skal vi gøre? Altså en cookie? Nej, hvad? Nå, men i hvert fald. Spider-Man! Vi skal være inde på, herinde på Hypixel, og så skal vi spille noget af alt det her. Der er faktisk specielt to, jeg godt kan lide. Der er, hvad hedder det, bla bla bla. Der er Survival Games, og så er der Skywars. Og sidste video, min første video, der spillede jeg Skywars. Så jeg tænker, lad os prøve noget nyt, så lad os prøve det her Survival Games. Survival Games! Yeah! Woohoo! Jeg synes, det er dejligt, fordi at jeg har faktisk fået lagt 2 videoer op den samme dag, hvor jeg laver den her video. Jeg laver det her en tirsdag. Jeg kan ikke lige sige helt præcist hvornår, men i hvert fald en tirsdag. Og det her, det er det game, som jeg havde allermest af alle. Og det er noget med, at du kan komme herind, og så kan du vælge et eller andet. Vi tager, hvad hedder den egentlig? Archer. Booman ting. En lille Archer. Archie. Vi tager ikke efter midten, vi løber bare stod. Det her kommer jeg for eksempel til at spille med Nicolas, som jeg har talt om. Det er noget af det her, vi kommer til at spille virkelig meget sammen. Sådan. Så fik vi ham. Undskyld, jeg lige var lidt stille i noget tid. Jeg har fået speederen og sådan noget. Ja. Så derfor er det okay. Vi skal lige have dræbt hende her, der var herovre, som han slog lidt på. Hvor er hun henne? Ja, den er også lidt. Vi fik dræbt en. Jeg har faktisk aldrig prøvet at vinde sådan et her map. Det tror jeg i hvert fald ikke. Ikke hvad jeg kan huske. Yes. Lige ved. Oh shit. Nej. Hun kommer bare. Bum. Farveler. Oh shit. Okay. Run. Okay, undskyld, jeg bliver lidt stille nogle gange, men det er meget intenst. Jeg skal bare lige skrive sådan noget. Det er ikke godt det her. Jeg vil helst ikke dø lige nu. Og så er det til en pige. Jeg siger ikke, pige er dårligere end drenge. Men drenge, de spiller sandsynligvis nok lidt mere. Eller jeg vil jo ikke. Og så er det enchanted. Ja, okay. Undskyld. Okay, hvorfor sagde jeg undskyld? Nå, okay. Så, ja. Det kunne have gået bedre, lad os sige. Det er lidt noget lort, det her. Nå, men så prøver vi da bare en gang til. Ej, det mener du ikke. Jeg har fandme glemt at tage tid igen. Det er ikke sådan, at det er sket i alle mine videoer. Jeg har glemt at tage tid i alle mine videoer.
Eller faktisk tror jeg ikke, jeg vil tage tid i de her videoer. Jeg tror bare, jeg spiller et par runder, og så må det være det. Så hvis det går godt i den her runde, så spiller jeg det, og så må det være nok for den her video. Medmindre jeg dør lige med det samme, så spiller jeg lige et par runder til. Jeg ved ikke, om jeg skal gå efter midten, eller om jeg skal nå ud i lavet. Om vi skal nå derud måske. Jeg burde sætte sådan noget intenst musik på, sådan og bare run afsted. Men det vil nok ikke give så god mening at gøre det alligevel. Okay, afsted. Okay, det skal gå meget stærkt det her. Og jeg kommer til at miste liv på det her. Sådan. Okay, der var den første kiste. Der og der. Okay, fint. Videre til den næste kiste. Der. Det her map, det kender jeg faktisk godt. Skal du slå på mig? Okay, det var lidt dumt det der. Flæk. Yes. Nej. Rip. Sidste runde. Jeg har bare ikke været med at spille det her spil. Det er så sjovt. Det er helt vildt. Okay. Så prøver vi sidste gang. Og så, hvis ikke jeg vinder på det her, som sagt, jeg er meget dårlig til PvP. Det er ikke lige en af mine spidskompetencer. Wow, jeg ved ikke engang, hvad det ord hedder. Jeg ved ikke engang, hvad det ord betyder. Spidskompetence. Ja. Men i hvert fald, nej. Der er mange maps, jeg kan lide. Men indtil videre har jeg kun fået nogle af dem, jeg virkelig ikke havde. Det er lidt noget lort. Det er faktisk meget irriterende. Jeg kan se, at min mikrofon den er så småt begyndt at løbe tør for strøm. Det er ikke så godt. Okay, nu prøver vi at løbe ind mod midten. Okay, hvad er vi oppe imod? Vi er oppe imod en Stormtrooper for Star Wars. Nej, okay. Yes! Nej, okay, run. Goddammit. Jeg vil ikke dø nu. Og så flækker vi ham her. Nej, han er god på ham. Flæk ham. Kom så. Okay, væk. Godt. Jeg tror, de begynder at gå i slåskamp der. Det er godt det her. Ring. Det var ikke så rart. Der fik jeg et chok. Nej. Op. Nej, jeg vil ikke dø. Jeg skal ikke dø. Og så kommer der Nej. Oh my god. Nå, men jeg vil sige tusind tak, fordi I så den her video. Hey, skelethest. Nej, det kunne jeg godt. Nej, jeg kan godt på den. Nej. Nå, men jeg vil sige tusind tak, fordi I så den her video. Jeg håber, I kunne lide den. I må gerne give den et like, hvis I godt kan lide sådan nogle her videoer inden fra Hypixel. Og så må I komme ind på min kanal og subscribe den. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I så med. Og bye bye.